Godmorgen og velkommen til den her video. I dag har jeg... jeg har min største måde og min største veninde. Vi skal lave en taste-test. From Poland. Ja, from Poland. Taste-test. Jeg har været i Polen, så jeg fik en hel masse polsk lidt med. Skal vi så bare smage. Og vi giver tingene point for 1 til 10. Vi starter med de her bolcher. Sådan nogle bolcher. Det hedder sour. Gamla Sour Fruitburst. Nej, så tager jeg den her. Det er det æble. Grønne æble. Jeg har andet, jeg skulle... Så tager jeg sit lemon. Okay, vent, vi skal lige gøre Der er ligesom sådan nogle bitte små ting i. 3, 2, 1. Det lugter godt. Vi har med. Det kommer til det her. Jeg mener, vi skal jo sådan. Ej, jeg hænger fast til mine tænder. Og natur! Ej, ikke kommet noget smart. Jeg kan huske på, at jeg kan lave for grimme ansigter. Natur. Det smager stadig rigtig godt. Ja. 7. 4. Jeg elsker 7. Ej, 5. 8. Nej, jeg vil give en 6. Det er 7-8. 7-8. 7, 5. Ja, sådan aktiv. Så er noget, jeg glemmer ret meget til. Det er sådan nogle skumfiduser. Nu skal I se Det var ordentligt. tydeligt. Lange skumfiduser med lyserød i. Og de hedder Sosole Hello Cello. Solo. Altså, Hello. Spunke. Hello. Cello. Hello, hello. Har den på? Nej. Okay. Man tager bare en bid af. Ej. Det ser virkelig lækkert ud. Er I klar? 3. Det er jo bare nummer 2, det er jo man kan ikke smage det flydende. Jo. Kan I ikke smage det? Jo, men lidt. Smager bare sådan noget jordbær og skumfidus. Ordentligt her. Vil du have noget mere? Tak. Det smager okay. På 1 til 10. 5'er. Jeg er lidt bagved, hvis man får lidt mange. En 3'er, for de er røv. De her Casali Coconuts. Wow. It looks very delicious. De ser virkelig gode ud. Sådan noget i noget. Og hey, det ser væk fra. Det lugter bare. 3, 2, 1. Det er flydende indeni. Ej, det smager helt godt. Det smager ikke godt. Det smager godt efter det der flydende noget. Ej, det smager ikke godt. Et flydende? Ej, jeg kan ikke sige det. Hvad vil vi give? 6. 3? 3, 4 stykker. Tror jeg. Smiej, Selki, Soki, Yoghurt, Tove. Og det er sådan her, hvor at det er sådan nogle skum nogen, og så er sådan noget flydende indeni. Det ser rigtig godt. Det er skum flydende indeni. Okay, hvilken en? Vi tager alle sammen den grønne. De lugter lidt. Det stikker. Det lugter kunstigt. Prøv at gå i posen. Like. Det var rent. Ja. Vil du godt i halsen? Ej, okay. Jeg får bare det hele munden. Og jeg har en lidt underlig konsistens. Det er sådan De smager meget godt. skum og Og det der indeni. Vi tager en lyserød. Ej, det kan jeg. Ja, bruger den her. ja, okay. Det ligner bare, der er sådan noget syltetøj inde i. Prøv at se, hvor en god YouTuber er. Og så smager det lidt af jordbær. Ja. Fuck ad. Den var dårlig. 4, 5. Der er altså også en gul. En 3-4. Jeg vil smage lidt den gule. Det er den bedste. Jeg skal smage den her Oreo. Der står Milky Way. Milka and Oreo. Det er Milky Way. Ja, ja. Oreo. Nej, det skulle da ikke Milky Way, det hedder bare Milka. Jamen, det ser mega godt. Det dufter godt.
Det er Det er sådan det bedste folk. YouTube, hvis jeg nu 3, kommer i den her. 2, 1. Jeg rykker. Okay. Det smager Den fucking godt. kunne jeg købe flere af. Det smager mega godt. Ej. Det smager godt. Tak. 10. Ja. Fint. Over Jeg the vil sige top. 9. Ad. Det ser fandme kunstigt ud. Hvad er det? Der står sour powder bubblegum. En lille pet. Sådan en ting med sådan noget surt inde. Så er det Må jeg åbne den? Den er sikkert bare mega sur. Jeg har fået et klistermærke. 3, 2. Det er surt. Jeg har nok lavet en mag tyggegummi. Kan det ikke det surt, eller? Bare lige kvalme. Så vi har en lidt dårlig smag her nu. En lidt dårlig eftersmag. Det er virkelig klart. Jeg har godt kraft om klart det her. Her er der en ting, jeg kan spytte ud i. Sådan. Det her, det er nogle Mambadoo. Det er jo bare, Jeg tror, det er samme. hvad nu det hedder. Nå! Ojonji Sakrim Suki Mambo Due. Du. Vi tager den her. Smag af æble og lime. Ej, hvor nice. Og den er flere farver. Det skal vi lige klippe ud. 3, Jeg har den ikke To. med. jeg kan ikke lide lime. Ej, det smager godt. Det smager godt. Det smager okay. Men det smager bedre end mig varm. Det gør det faktisk. Det er gode. Jeg vil godt give den en 8. 8. Det er en pjerret. Det er det der. Se, der er sådan en peanut bar. Nej, det kan jeg heller ikke. Vi skal have den alligevel. Man tager bare et lille stykke. Ad, hvor ser det? Det ser virkelig gustent ud indeni. Det lugter peanut butter. Ja, det smager I love peanut. peanut 3, Ja, det er sådan nuka-agtigt. ad. Smager Nutella og peanut butter. Ja. Det Jeg er en dårlig Nutella. Jeg har kvalme af den. Det er ikke fordi, den smager ordentligt ulækkert. Ja. Jeg vil give den en 2'er. Ja, Hvorfor konsistensen? Nuka. Ja. Nuka. Jeg vil nok give den en 1. Nej, jeg tror, man godt kan få i Danmark. Jeg kommer bare til at købe den lige. Jeg har aldrig set den før. Det er det. Det er godt, ja. Jeg ved det. Mentos. Shots. Shots. Shot. Vi tager en lyserød. Ja. Tak, Kate. Og Skittles. Det er sådan Skittles. Nu smager bare skidt. Det ser nice ud. Urwis. Jeg tager ingen af Chokolade med Klein. Det mærkes lidt som om Hvad det er ser sådan du noget chokolade kiks nu. Ej, hvor ser det under. Det er kiks. Jeg synes lige, I skal se, hvordan den ser ud indeni. Ja. Så føler mig som en rigtig YouTuber lige nu. Og min hænder ser virkelig tykke ud her. Den er bare rigtig godt. Med apple og lige. Ej, men der kunne jeg huske, at gå i rundt om. Ja, det kan man putte is. Ej, jeg synes, det er godt. 3. 6. Det er de her. 2. Og så står der bumki. Så sådan nogle bolcher. Vi tager den samme. Kan vi ikke tage den Der er røde? enten med jordbær med... Jeg skal have limone. Jeg tager ikke engang læse. Truskar, raka. Så tager jeg den her. Det ser sådan ud. Snie. Det er mit gør i hvert fald. Jeg tror, mine er med... Mine med citron. Mine er med jordbær, tror jeg. 3. Hvad? Au!
Hvor er det ulækkert. Min sprang! Ja, kom med her. Jo, men ja. Toer. Jeg synes, du skal se. Nej. Ej, det smager godt. Nej. Jeg skal prøve. Ej, jeg synes, det smager godt. Jeg skal prøve lybrød. Den flyver på min hår. Okay. Og jeg synes, det er helt. Smig Sælkim. Det er det samme, bare med fløden. Ej, det er sådan nogle vinger, men jeg har også flydende i den liste. Det er grønt. Jeg vil have den her. Hvad er der med Polen og flydende? Den grønne smager godt. Og igen sådan noget flydende ind i. Jeg prøver lige den grønne. Det var meget godt. Den bedste var klar. Delicious. Oreo. Ja. Ej, jeg synes, jeg køber sådan noget. Jeg vil smage det hele. Det her var min favorite. Ej, jeg synes, det smagte godt. Den ville de smagte. Det var sådan en vingerne. Det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Giv et like. Thumbs up, hvis I har flere Thumbs videoer. up, hvis I gerne vil have, at... Farvel. Flere videoer med os.